Okay, mig og Sissel, vi har fastet. Jeg har fastet i 24 timer. Og jeg har fastet 32 timer. Og det er rigtig hårdt. Ja, Man er rigtig sulten. og træt og sur. Og man bliver rigtig hurtigt irriteret, hvis folk kommer sådan, så bliver man bliver rigtig sur. Ja, især hvis folk sådan, siger et eller andet for sjov, og så bliver man bare sådan helt, nej, stop det. Watch the sky turn from hazy grey to black. Og så får man rigtig ondt i Watch my hovedet. neighbors go to Og work. din krop og træt, og du vil bare gerne sove. Jeg vil gerne sove lige nu. Ja, også mig. Thinking about Og Ligesom da vi var ude at løbe i går. Vi fik Thank energi God i 2 for sekunder, this så var det også bare virkelig meget slemt. ja, vi var sådan, lige efter vi havde I løbet sådan, recall you told me det var bare så godt, og nu er jeg ikke sea was sulten. dark Og, Ja. fordi at man blev helt vildt glad rundt many de der times endorfiner. before with many Men så different bagefter, så blev man girls rigtig, I've been rigtig to. hårdt ramt. Ja, og så er jeg vist til at sove. Eller jeg gjorde. But what's a man without a past? Vi lærte at se film. Og fandt det selv. Ja. Det var We meget love rart. him for his lies. Og lige nu, så er vi bare frem til at få noget at spise igen. Så det er ikke sjovt mere. Det var det heller ikke i går, men det er specielt ikke sjovt i dag. Nej, det er virkelig noget. Ja. Thank God Film for vågner bare this op med den der sult i maven. Og man tænker bare, nej. Ja, man skal ned til morgenmad og se på folk, der spiser morgenmad, og man bare tænker, Ja. Og så har det også været virkelig irriterende, at alle har rendt rundt og skulle lave usund. ja, Ting, folk ting. skulle spise slik, og vi bare overhovedet ikke måtte få noget. Og Nej. jeg havde fødselsdag, og jeg måtte ikke spise noget på min fødselsdag, og det var rigtig hårdt. Ja. Og så kom alle. Ej, vi vil ikke have noget, står bare der. Men jeg må ikke, jeg faster. Og det er rigtig nederen. Ja. Og så går det, der var kage. Ej, det var ikke godt. Så vi gemte 2 stykker til os. Spiser vi kage senere i dag. Ja. I'm spellbound by the Jeg er moment. faktisk rigtig sulten. Can't get up, I can't find Jeg the har strength det her sådan, to go to bed. min mave har det rigtig hårdt. Jeg har sådan en krater inde i den. Thank God for this beautiful Vi har jo valgt selv at faste, men hvad med de der afrikanerbørn, så bare overhovedet ikke få noget at spise. Det er fucking synd for dem. Ja. Jeg kan slet ikke tænke mig frem til, hvordan de har det. Vi har det slemt nu, men så prøv at tænke på, hvis vi ikke får mad i en uge. Oh, Ja, jeg tror bare lige, jeg vil lægge mig til at dø. Ja, også mig. Så det er godt gået, at de små afrikanerbørn, at de holder ud og prøver at leve. Ja. Det er vi ret dårligt til, bare sådan, nu er vi bare sådan, nej. Men de Så- har jo også mere energi end os. Hvis Måske ens vinder krop man. vender sig til det, så er det noget andet. Man føler sig også helt oppustet, når man ikke har spist noget i lang tid. Så er det sådan, lidt, jeg er ikke sulten længere, Ja, og så er jeg sulten, og så samtidig ikke. det er meget underligt. Jeg har også en følelse i min mave, som om den er oppustet, selvom den overhovedet ikke er. Ja. Jeg er ikke lige nu. Thank føler mig God rigtig for sulten. this beautiful Jeg vil godt spise noget mad. Yeah, Og så every spiste de day kyllingesandwich i it's går. new. Og jeg vil virkelig gerne have en. Thank God for Men nej, this nej. Jeg skulle beautiful faste. view. Mad. Thank God Det for er røv og this fest. beautiful Det er virkelig noget. Ja. view.